Gud ønsker, at du skal blive forvandlet, ligesom en puppe bliver forvandlet til en sommerfugl. Og måden, det kan ske, som vi har læst om i Romerbrevet, det 12. kapitel, er, at vi ikke skal tilpasse os denne verden. Og at vi skulle, det er vigtigt, hvordan vi ser, hvordan vi skuer, og vi ser på. For det, vi ser på i vores hverdag, det bliver til. Det bliver vi forvandlet efter. Og i dag kommer jeg tilbage til Romerbrevet, det 12. kapitel, vers 2, da jeg læser. Og tilpasser jeg ikke denne verden, men lader jeg forvandle. Det har vi læst om. Men så står der videre her. Ved at sinde fornyes. Og det vil sige, at den måde, vi kan blive forvandlet på, og det er Jesus, som ønsker at forvandle os, det er, at vores sind skal fornyes. Og spørgsmålet er, hvad betyder det? Og der kunne jeg tænke at læse et andet sted, som det samme udtryk er brugt. Sindet. Hvad vil det sige, at sindet fornyes? Og det er Jesus, da han er sammen med sine disciple, lige efter, eller nogle dage efter, han er opstået, og inden han tager op til himlen igen. Og det er i Lukas, det 24. kapitel, og der læser jeg i vers 44. Så sagde han til dem, dette er, hvad jeg sagde til jer, mens jeg endnu var hos jer. Alt det må opfylde, som står skrevet om mig i Moseloven, hos profeterne og i salmerne. Der åbnede han deres sind, så de kunne forstå skrifterne. Så det, han siger, er faktisk det, Jesus, at han bruger faktisk Bibelen, han bruger profeterne, han bruger Moses, han bruger salmerne til at forklare dem, hvem han er. De har levet sammen med ham i 3,5 år, men det er endnu ikke gået op for ham, op for dem, hvad han skulle. Det var derfor, de blev så chokerede og kede af det, da han døde. Men her nu åbner han deres sind, og han bruger Bibelen, den derkendte Bibel, til at forklare dem, hvem han er. Han bruger profetierne til at forklare dem, hvem han er. Og resultatet, da han åbner deres sind, det kan vi se nogle dage senere på pinsefestens dag, da de virkelig stod op og forkyndte, hvad de havde lært, og hvad ånden havde vist dem. Så Bibelen har en utrolig stor betydning i, hvordan dit sind kan fornyes. Tillader du, at han åbner dit sind? En kontrast til det her finder vi i Romerbrevet, det første kapitel, vers 28. Her står der, fordi det ikke regner det for noget værd at kende Gud, prisgav Gud dem til en forkastelig tankegang, så at de gjorde, hvad det ikke sømmer sig. Og den her tankegang, det er det samme udtryk som sind. De her mennesker havde Gud vist sig for, men de ønskede ikke at kende Gud. Resultatet var, at de fik en forkastelig tankegang. Ønsker du, at Jesus skal forvandle dit sind og forny dit sind, så tag en beslutning, der siger, Jesus, forandre mig. Gør med mig, som du gerne vil, at jeg skal være. Så jeg er åben for, at du forandrer mig.